Patrick, hvad hedder det, forberedelserne op til den her kamp, har det været mest mentalt eller mest sådan, taktisk? Nej, altså det er klart, der har været noget mentalt i forhold til, at vi tager til Horsens sidste weekend og taber 6-1. Og snakker lidt om i forhold til vores evaluering, at vi skal finde ud af, hvordan vi lige kommer videre derfra. Så der har været noget mentalt på programmet, men der har også været noget taktisk i forhold til, at man spiller mod Nordsjælland, som vil noget specifikt, og de har en klar og tydelig spilstil. Hvordan oplevede du første og anden halvleg i dag? Jamen, vi snakker om inden kampen i dag, at vi skal sætte os på spil fra start af, at vi skal ud og jagte noget. Vi skal være hårde i vores dueller, og vi har i Horsens har vi nogle udfordringer med vores afstand mellem kæderne, og det snakker vi meget om i dag. Så første halvleg i dag bærer lidt præg af, at vi stadig har lidt afstand, og Nordsjælland starter med at sparke en masse lange bolde op på vores stopper, hvor vi ikke rigtig får samlet anden bolden op i forhold til den afstand, der kommer mellem vores forsvarskæde og vores midtbane. Og det er en af de ting, som vi snakker om i pausen. Vi snakker om, at vi skal sætte os lidt mere på spil og være lidt mere hårde i vores dueller. Nu får vi et straffespark i første halvleg, hvor Kieran han kommer først på bolden. Og vi arbejder rigtig meget med at komme først på bolden. Vi arbejder rigtig meget med, at afstanden til vores modstandere skal være så tæt på, så vi kan komme foran og bryde den her bold. Og det synes jeg, vi lykkes med i anden halvleg. Nordsjælland de ændrer lidt og begynder at spille lidt kortere, og vores pres får en anden betydning i anden halvleg, end den gør i første halvleg. Men der var vel nærmest kun et hold på banen i anden halvleg. Er du ikke meget tilfreds med det, du så efter pausen? Altså, jeg synes, det er en mega fed indstilling, at drengene de går ud til, eller går ud med. Jeg synes, at det er en fed holdindsats, og jeg synes, at der er nogle mega gode individuelle præstationer, der bare afgør det for os i dag. Så kæmpe cadeau til alle spillere. Og nu er det anden gang, for eksempel, at Magnus bliver skiftet ind og laver både mål i Horsens og laver mål i dag. Og fedt, at vi har så mange spillere, der kæmper med om pladserne og er så tæt på hold. Det betyder, at der er noget konkurrence, og det betyder, at man ikke til træning heller kan tillade sig at drive den lidt af. Og nu bare lige en lidt anden ting end kampen i dag, men I har jo 5 spillere udtaget til U17 EM. Ja. 2 af dem havde du med i dag, 3 andre spillere lidt mere U19. Men hvad viser det om hvor langt Brøndby Masterclass er kommet, at man kan have 5 spillere med til U17 EM? Jeg synes, at det er fedt, at når man kigger på udtalelsen, der kommer ud, at vi har 5 med. Altså, det vidner da om, at man gør noget rigtigt i forhold til den uddannelse, vi giver spillerne. Og det betyder, at i masterclass-afdelingen, helt op fra ledelsen og så ned til de yngste årgange, jamen, der bliver der jo sat noget rigtigt i sø, og det synes jeg er fedt. Perfekt. Tak for det. Selv tak.